Hej, jeg hedder Mark, og jeg har tænkt mig at fortælle lidt om lydbølger. Jeg stiller mig det første spørgsmål. Hvad er lydbølger? Enkelt nok. Lydbølger, det er ligesom når en højttaler den vibrerer, så sættes luften i bevægelse. Altså molekylerne, der er i luften, de sættes i bevægelse. Antal bølger per tidsenhed er hertz. Og et menneske kan høre fra 20 hertz til 20.000 hertz. Helt generelt normalt menneske. Og bølgelængde, det er ligesom, hvis du forestiller dig en bølge, så er det fra bølgetop til bølgetop. Frekvens, det kan beregnes som lydens hastighed divideret med bølgelængden. Og det beskrives ved styrken, som er amplitude, som angiver lydstyrken, som måles i decibel. Frekvens, det kan beregnes som lydens hastighed divideret med bølgelængden. Og det beskrives ved styrken, som er amplitude, som angiver lydstyrken, som måles i decibel. Har du egentlig tænkt over, hvorfor der er så stille i rummet? Det er fordi i rummet er der vakuum, og vakuum det kan simpelthen ikke bære på alt det her lyd. Og lydbølger, det er ligesom lysbølger, ikke? På grund af at de udbreder sig med en bestemt hastighed. Og i forhold til lys, som er elektromagnetiske bølger, så kræver lydbølger en medium for at bevæge sig i atmosfærisk luft. Og jeg har nogle eksempler på her, hvor hurtigt de bevæger sig. I luften, for eksempel, der er det 340 meter i sekundet. Og i vand, der er det faktisk endnu hurtigere. I ved godt, når man er nede og svømme, så dykker man ned, og så kan man faktisk godt høre, at der er alle lyden, der kommer op fra, eller som er langs kanterne, når folk de går. Større lydeffekter selvfølgelig. Og i vandet, der er det 1485 meter i sekundet. Og jeg tager ud alle beregningerne her. Dem har jeg lavet ud på 15 grader Celsius. Ved CO2, der er det 265 meter i sekundet. Ved træ, der er det hele 4000 meter i sekundet. Det var bare et par eksempler. Jeg har taget sådan en tegning med, som jeg lige selv har tegnet. Og der kan man se, hvis man kigger godt efter, at der står simpelthen her, at højttalermembranen den svinger, og det går sådan, at der er en fortætning, og så er der en fortyndning, og en fortætning, og en fortyndning, og en fortætning, skiftevis. Det du kan se på den anden side her, det er bare en mikrofon, som jeg har lavet, og det den gør, den her membran, der sidder i en højttaler, det er, at den begynder at sætte luften i bevægelse, som sagt, og få de her molekyler til at svinge, og samtidig med at får de her molekyler, der er tæt på, til at svinge, så påvirker det også de molekyler, som ligger længere væk. Og det er så de molekyler, der er sat i svinger, der påvirker dem, der er længere væk, som bliver også sat i svingninger og svingninger. Og min tegning nummer 2, den nederste her med gitaren, ja, den der, den viser blot, at når lyden den bliver sendt afsted, så skal den jo ligesom dække mere og mere. Altså den kører ligesom et lille stykke, og så længere, og så mere, og så skal den ligesom have mere rum. Og derfor så skal flere molekyler svinges, og det er der jo ikke nok lyd eller kraft til. Så derfor så i stedet så bliver lyden lavere, jo længere væk du er, fordi flere molekyler skal påvirkes, og derfor så kraften bliver mindre og mindre hele tiden.